Så spil den baglæns. Den stopper den der. Det gør mig meget ondt. Det vil se tak. Danser. Lige i skabet. Lige i skaftet. Jeg blev skudt. Over the head. Simon er blevet skudt. Han sidder der. Det ser ikke ud til, at de har en video med ham, der kan skyde Peter. Ja, jeg er inde på History Channel, Stan Lee Superheroes. Ej, Nu kan vi se på hjemmesiden. Jo, fedt.